Vores pakke til revisormarkedet består af en NAV-løsning, TimeView-løsningen, Office-pakken og et afslutningsprodukt. NAV-løsningen er suppleret med Audit Plus, sådan at man kan håndtere bogholderiet på en for revisor hensigtsmæssig måde. Vi har derudover lagt et smart koncept ovenpå, som sikrer bilagsscan, flow af bilag og som sikrer dokumentdeling og deling af nøgletal tilbage til kunden på en måde, som gør det nemt for jeres kunder, men som også kan bruges internt, hvis man har flere afdelinger og til at håndtere den interne bogholderistyring. Oven i det kommer så TimeView-løsningen, hvor selve den interne styring foregår. Det er her, vi har styr på medarbejderne, hvem er planlagt til hvad, hvornår, hele ressourcestyringen. Det er her, vi har central mailarkivering. Det er her, vi har dokumentopbevaring og håndtering. Og det er her, vi registrerer alle timerne, samler op på igangværende arbejder og sikrer, at fakturagrundlaget er i orden. Herfra bliver fakturerne flyttet enten til NAV eller til C5 og bliver behandlet videre i økonomisystemet. Endvidere har vi integrationen med Office-pakken, Outlook, Word, Excel, som jo er vigtige værktøjer i revisorernes hverdag. Så har vi integreret med afslutningsprodukterne, Caseware, Magnus årsafslutning og Excel Audit. Hvis man for eksempel kører Caseware, så kan man trække tallene ud af navn og arbejde videre i Caseware og lave sit årsregnskab den vej rundt. Man kan også flytte dokumenter ud af TimeView og få dem over i Caseware, sådan at man der har sin samlede dokumentation for kvaliteten. Vi har en færdig pakke til jeres organisation. Vi vil rigtig gerne komme ud og demonstrere den. Vi vil også rigtig gerne tage dialog med jer om, hvilke dele der passer ind i jeres organisation, i hvilket tempo det passer ind i jeres organisation. Vi er selvfølgelig altid i dialog med vores kunder om, hvordan vi gør vores produkter bedre. Hvordan vi optimerer, hvordan vi sikrer, at de bliver endnu bedre og gør revisors hverdag endnu nemmere. Den dialog vil vi også gerne have med jer. Vi ses.